velkommen til Mega Meget Minecraft episode 23. Og vi har JH med, som altid. Hej hej. Goddag. Og jeg skulle lave nogle sticks, fordi jeg mangler nogle fakler. Jeg mangler faktisk træ nu. Mangler pænt meget træ nu. Så vil du være glad for det antal træ, jeg kommer med. Er du snart fremme? Nej, jeg er ikke forladt hjemme endnu. Okay. Så kan det selvfølgelig godt tage sin tid. Jeg bliver nok nødt til lige at lave en... sådan en der mere. Pickaxe. Hvad skal vi kalde den der nye outpost, vi er på nu? Det ved jeg ikke. Det må vi tænke lidt over til næste gang, vi kommer tilbage. Jeg har ikke nogen idé. Has nicht ein idea. Nej, jeg har ikke rigtig nogen idé. Ich habe keine idé. Hvad det hedder. Okay. Jeg venter bare lige på noget pork, bliver færdig, og så kommer jeg. Kanon. Du, nej, du vil også have noget vand med det ringe. Vand i en spand. Vand i en spand. Og så skulle du lave en af de der... på bruge 3 diamanter til at lave en... hvad hedder det? Lave en diamant pickaxe. Skal det? Ja, ellers var der ikke nogen grund til at tage vand og spand med. Nå, du ville lave obsidian med det. Jeg troede, det var for, at vi ikke skulle dø af lava, som du allerede har gjort en gang. Jamen, det kunne da også godt være snilt være, men... det er det, jeg ved at forstå, at du synes, det var mærkeligt, at jeg ville tage mere end en spand med. Ja. Okay. Det var godt, du sagde det, for det er slet ikke fanget. Jo, så... det er fordi, vi skal bruge obsidian til det der enchantment table. Ja, det vil du gerne lave dernede. Ja, kan du sgu bare tage det der obsidian hernede. Brug det lava, der er her. Sticks and stones may break my bones, but your words will not. Hvem siger det? Det er et ordsprog. Er du ikke det? Nej, det gør jeg ikke. Det er noget, man siger, hvis folk måske ikke siger så gode ting til dig. Så siger man, sticks and stones may break my bones, but your words will not. Okay. Det lyder som sådan noget fra Lord of the Rings eller sådan noget. Okay. Sticks and stones may break my bones, but your words will not. Okay, eller fra sådan ringes, eller fra sådan et gammelt eventyr eller sådan noget. Det er et ordsprog, så det kan godt lyde lidt sådan måske. Okay, jeg har 3 spande med vand, jeg har mok 3, og jeg har diamond pickaxe. Skal der være mere? Det tror jeg ikke. Fint, så kommer jeg. Mad? Ja, og mad, det har jeg også. Jeg har 16 baked potatoes. Det bliver nok reduceret lidt. Så jeg spiser det. Og så har jeg 24 cooked pork chop og 8 stykker steak. Okay. Så finder jeg måske mad på vej derovre også, ikke? Som vi kan lave derovre. Ja, men kommer du så ikke ned i... kommer du så ikke ned til det her... den her minibase, som jeg har lavet hernede? Men har du lavet en ny base? Nej, bare sådan en... hey, guld! Sådan en lille mini en. Har du lavet et nyt sted? Nej, men det, altså, jeg har bare lagt en kiste, og det er en enchantment table og sådan lidt, altså. Enchantment table igen. Igen, ja. Fordi dem har vi nemlig overskud af hernede, bare lige så du ved det. Jeg har så valgt at drage ud om natten. God idé. Måske lidt farligt. Med de vigtige ressourcer, jeg har på mig for din overlevelse.
Men jeg er en hardcore motherfucker, så må man ikke overleve. Ja, man ikke. Det må vi håbe, kan man sige. Okay, så tror jeg, at jeg er med at bruge mit svær på mere. Det er halvt færdigt. Og jeg ved ikke, hvor meget jeg bliver nødt til at kæmpe for at komme hen til dig. Never know. Eller når du kommer, hvor meget du bliver nødt til at kæmpe med mig. Og maden, når jeg siger, at du ikke må få noget. Åh, oh, shit, der er allerede en zombie her. Den gav mig en chain helmet. First. Hvor meget kan jeg bruge den til? Det er rigtigt, børn. Det er ikke en skid, men nu tager den på. Bare for at se smart ud. Ja. Fordi det har du ikke. Du må lægge et stykke XP her. Okay, hvad skete der lige der? Nu går jeg over til der, hvor der var to huler. Det er lige der. Sticks and stones may break my bones, but your words will not. Det er som om jeg aldrig har hørt det før. Hvor er det fra? Er det fra Ringenes Herre? Nej, det er bare et almindeligt ordsprog. Nå. Okay. Og sådan noget Rumble Stillskin. Okay. Bare et helt almindeligt engelsk udtryk. Ja, men Rumble Stillskin, det er rumleskaft på dansk. Der er også sådan noget, sådan en ting, hvad hedder det, sådan, som han siger. Han siger et eller andet med, at han skal gætte hans navn, og eller så vil han beholde hendes baby. Sådan en folkeaventyr. Nå ja, det har jeg egentlig læst engang. Jeg kan ikke huske, hvordan hun kommer til at gætte det. Let's play, det var det, du siger. Let's play, det er noget med, hun overvåger ham, jeg ved ikke lige, hvordan. Jeg kan ikke huske det. There's no way, let's play a little game, if you can tell me what's my name. I'll let you keep your little one, but if you can't, he'll be my son. Tror nok, det er jo bare åndssvagt dumt, altså. Nej, det er meget bedre med... Sticks and stones will break my bones! Nej, du siger det allerede forkert, så... lad os spise det op med dig. Har vi nogle fakler udenfor vores hule? Ja, jeg har smidt nogen op over. Okay, nu møder de der træer der, så nu har jeg måske nogenlunde... Diamonds are forever! Og så lige da jeg finder diamonds, så ryger min pickaxe. Så jeg skal tilbage og lave en. Diamonds! Okay, og så kan du ikke finde dem. Og så bliver det mig, der finder dem. Det bliver svært. Altså, jeg skal være virkelig, virkelig dum, hvis jeg ikke skal kunne finde dem igen. Så det mener, det passer godt. Nu har jeg nogenlunde stedfornemmelse af, hvor jeg tror, jeg skal hen for at komme til. Jeg har nogenlunde stedsans om, hvor jeg tror måske, jeg skal hen i morgen. Jamen, det har jeg. Jeg har jo været ved de træer før, og så kan jeg huske, der gik begyndt at gå til højre for at komme hjem, og så... Betyder det nok, at jeg skal gå til venstre nu? Tror du det? Jeg er ikke sikker. Det er gode ved det nat, det er, at vi kunne se på langt væk, om det... Hvor vi er henne. Det er lys, du siger, du har puttet op, som jeg håber, passer. Jamen, der skulle gerne være nogle fakler. Det rent jeg op og lavede før, da jeg sådan lige skulle ud og rekognosere, så jeg kunne finde noget vand. Der er noget derovre, men det er ikke noget vand, noget træ, sorry. Okay, der var jeg håber ikke bare, at gå tilbage til der, hvor jeg lige har... Men det gode ved det hele, det er jo, at jeg har ikke noget... Vi har ikke noget træ, så jeg kan ikke rigtig lave en ny pickaxe og tage de her diamanter. Nice. Så nu går jeg lige op til hulen heroppe, der må være noget træ. Ja, jeg tror, jeg har fundet det, muligvis. Det er fedt. Ellers er det bare nogle fakler, vi har sat random lige her, og ingen grund. Det er jo ligegyldigt, det kan jo være tæt, det kan jo sagtens være tæt på alligevel. Jeg har fundet det, jeg kan se dit navn. Så kan jeg nemt finde hjem nu, fuck hvor nice. Må du se, jeg er den perfekte tourguide. Halløj, bank bank.
Knock knock, who's there? Du sagde, du manglede træ. Værsgo, værsgo. Mangler du mad? Tag det her også. Super. Jeg lægger det der grisekød ned, og så tager jeg bare beefen i stedet for. Jeg har mere beef på mig. Okay. Jeg har bare også med rotten flesh. Nå, så tager jeg gris, så kan du få det der beef, jeg har med. Bino. Du har ikke noget beef, du render rundt med noget mutton. Nej, jeg har cooked pork chop på mig. Jeg har ikke noget mutton på mig. Nå, men jeg synes lige, du sagde, du smed noget mutton. Nå, no, never mind. Det er godt nok. Nej, jeg sagde rotten flesh. Rotten, okay. Ikke mutton. Se, jeg har bare en chain helm på. Går du med ned og... jeg har en pickaxe. Fint, jeg kommer med. Prøv lige se, jeg er bare dagens mand i skyesauce. Er du det? Ja, jeg har lige reddet dit liv. Flot. Bare dø for udhungring. Eller tvinge dig til at spise rotten flesh, det kunne jeg også. Okay, jeg fik en diamond pickaxe der. Ja, du har en diamond pickaxe på dig. Tak. Og hvad med det der vand der? Nej, det vil du også have. Værsgo. Hvor er diamonds henne? De er blevet væk. Er de den her vej? Ja, det er. Helt ned for enden. Du må gerne tage dem, hvis du vil. Men lapis, det er jo faktisk blevet meget vigtigt nu. Ja, det må man sige. Chart. I hvert fald vigtigere. Før var det bare flot byggemateriale. Så har vi fået fængselsdøre her. Diamonds! Der er lava i nærheden, så skal vi måske passe på. Så starter jeg starter egentlig bare en ny tunnel i stedet for. Men der var selvfølgelig ikke lige så mange diamonds, som når jeg fandt dem. Hvor mange var der så her? 6. Fedest. Skal jeg gå tilbage med dem? Det behøver jeg vel ikke. Nej, det behøver du ikke. Vi har ikke brug for flere ting derhjemme nu. Lige nu. Nu vil jeg lige tage det der obsidian der. Vi skal bare bruge 4 stykker. Men næste gang vi går hjem, så tror jeg... Hvis vi skal være hernede igen, så tror jeg lige at lave... Hvad afsnit er det her? Er det 4. afsnit vi er her? Det er det muligvis. Ja, det er det nok. Men jeg tænker, vi lige går hjem med alle de ting vi har fået, ikke? Eller hvad? Nej, lad os bare lade dem ligge her. Jeg prøver dem. Hold op, der er mange ting her. Ja. Du har fundet meget redstone, har du? Jeg har samlet noget sammen. Du kan jo lige lave det til blocks, hvis du gerne vil. Det kan jeg godt. Skal jeg bare tage alt det obsidian, der er her? Så har vi både til enchantment table, men også til... Jeg har fået en gulerod på en, men det må være slet en anden hjælp. Det kan jo være fra en zombie, jo. Ja. Det er det nok. Jeg tror jeg ikke, jeg gider lige være her, mens du gør det der. Hvem gider jeg ikke? Jeg går lige op i main base, eller outpost main base med vores diamonds. Ja. Der føler jeg, at de er mest i sikkerhed.
Memlig. Men hvor kom jeg fra, dengang jeg var det herovre fra, det kan jeg ikke huske længere. Vi ser jo meget obsidian, at vi egentlig har brug for det, jeg er egentlig ikke lige helt på det rene med. Flot. Level 40. Way. Hvad level du i? 23. Wow. Jeg skal bare leve livet farligt her. Det må man sige, jeg gør. Men åh, du fik alt træet. Nej, du lagde noget af det endnu. Hvad lagde jeg ind, siger du? Det er træet. Nå, så lad os tegne noget af det her obsidian her. Vi har lov til at være et afsnit mere. Et afsnit? Ja. Okay. Altså, nej, næste gang, der skal vi pakke sammen. Så vi har forstået, ikke? Det er muligt. Sige farvel og tobak til hele verden. Og så ovenpå igen. Jeg er ikke engang sikker på, hvor meget obsidian jeg rammer rundt og så går vi tilbage til main base med de ting, vi nu har fundet, og så går vi ud igen. Ja. Diamonds! Men der er rigtig meget lave. Det er ikke så smart. Nej. Jeg bliver nødt til at secure den diamond der. Mere diamond. Okay.
Så røg det afsnit. Det var det, det var det afsnit der. Så tak fordi I kiggede med. Ja, det var hyggeligt. Det var dejligt. Altid rart, når... Og husk nu, det vigtigste i hele verden for jer lige nu, det er at like. Så. Like hunter. Like, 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 like. Så men I skal i hvert fald have tak, fordi I kiggede med. Det var så lidt. Du har ikke kigget med. Okay. Så tak, fordi I kiggede med. Vi ses næste gang. Hej, hej. Hej.